Hej, jeg hedder Jens, arkitekt hernede. Hvad har så været jeres største udfordring her? Jamen det har været fugt. Det har været fugt. Fugt og skimmel og den slags, ikke? Har faktisk været, altså det der med at placere køkken og placere bad, det er ligesom hvad det er. Det er spørgsmålet om at vælge, hvor man ligesom slår til og skærer fra. Vi kunne se, at vi begyndte at grave i det, ikke? Altså nogle steder lige under bunden af dørene, der stod der jo grundvand. Så, og så er, det jo drænet rundt langs facaderne, for at fjerne den fugt, der kommer med regnen. Og så isoleret gulvene. Og så har vi i virkeligheden også lagt stål ind i fundamenterne. Og det er ligesom, at skære pålæg nærmest, når man ser, hvordan det er. Det er faktisk ret stilfærdigt lavet i virkeligheden, ikke? Og da vi så gik i gang det endelig, da Mærskfonden så donerede støtten, så kunne man komme i gang. Og så har det været altså et stærkt krav, at de fik en CO2-venlig profil. Det er jo sådan en typisk, man kan kalde det studielejligheder. Altså folk, som kommer fra hele landet, som er på 2 års kontrakter, hvor de får en uddannelse i forsvaret, hvor de så bor her. Altså pilotprojektet bliver brugt til en erfaringsopsamling, og så siger man, hvad gik godt, og hvad skulle man prøve anderledes. Så det her er jo et forsøg på at føre Nyboder ind i en ny tid, ikke? Hvor det er opdateret til sådan en fremtidig boligstandard. Men hvad der sker, det ved vi ikke. Det foregår jo så nede på borgen. Men man kan sige, at de andre, de må jo så være i fare. Nu ved man jo, hvordan de ser ud dernede, ikke? Jo. Altså de skavanker, som vi har fundet her, er i forskellig grad også i de andre stokke. Jo, det må man formode. Altså skimmel og fugt og svamp og manglende dræn og dårlig murværk og så videre. Hvad koster det? Det koster vores pilotprojekt på de 2 stokke med omgivelser og gårdrum, ligger på godt 75 millioner. Altså nu, hvor vi er i oktober 2012, så er vi jo ved at komme ind i projektets slutfase, hvor vi skal til at være færdige med tingene. Det skal man jo på et tidspunkt, når man laver sådan et stort projekt selvfølgelig. Det vi er i gang med lige nu, vi er i gang med at lave tagene færdige, og som man kan se inde i huset, så er vi også ved at færdiggøre de indvendige flader. Vi lægger gulve, vi færdiggør grundlaget for malerarbejderne, vi er så småt ved at gå i gang med malerarbejder, vi arbejder med køkkener, badeværelses færdiggørelse, så mange ting på samme tid. Og sådan er det jo i slutfasen, at lige pludselig så bliver det rigtig, rigtig, rigtig travlt, og det er det også nu. Når vi er færdige i marts 2013, så bliver husene jo fyldt op igen af beboere, og så er det ved at være tid til at kigge på fremtiden for resten af Nyboderslottet. Så man kan sige generelt, vores projekt har i hvert fald tydeligt påvist behovet for en gennemgribende istandsættelse af Nyboder. Altså vi har været inde og arbejde med skimmelproblemstillinger, fugtproblemstillinger, varme, tekniske CO2-problemstillinger. Der har været mange ting, som vi har skulle løse grundlæggende. Altså nutidige behov som køkkener, badeværelser, og bare det at kunne holde varmen i lejlighederne. Vi ved, når vi har lavet det projekt her, så har vi nogle forskellige løsningsmodeller for, hvordan man kan istandsætte stokkene hernede. Og man har et erfaringsgrundlag for at sige, at man var ting, som man forventede, det ville være. Dukker der nogle problemstillinger op, som man ikke havde forudset. Hvilke løsninger fungerede godt, og hvilke løsninger kan man med fordel gå ind og revurdere i udførelsen for eventuelt kommende projekter. Men altså status lige nu er, at vi har istandsat 2 stokke ud af de samlede Nyboder, det vil sige, cirka, ja, det bliver 25 boenheder og lejligheder, som er i stand sat ud og samlet. Tror jeg, det bliver 559, som er indeholdt i fremtidens Nyboder. Så det bliver spændende at se, hvad fremtiden bringer af beslutninger på det felt.